Hej og velkommen tilbage til Anmeldelse af YouTuber. I dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på, og som sagt, så er det bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert, det er bare, hvad jeg synes om denne her YouTuber. Der vil være en link nede i beskrivelsen, hvor I kan finde denne her YouTuber, og så vil der selvfølgelig være en link til, hvordan I selv kan deltage. Og jeg bliver super, super glad for, hvis I gav videoen en kæmpe, kæmpe like. Og måske også subscribe. Jeg laver rigtig, rigtig mange forskellige videoer. Anmeldelse YouTuber, og så gaming-videoer, highlight og sådan noget. Og så kommer der nogle gange nogle debat-videoer også. Men i hvert fald, jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Og YouTuberen, som vi skal kigge på, hedder Ulfs Verden. Og okay, lad os prøve at starte ud med banner. Den kan jeg godt lide. Det er simpelt. Det er Ulfs Verden, og det er også det, du hedder som YouTuber. Det er mange gange, at man kan hedde noget på banner, og så hedder man noget andet der. Jeg kan godt lide, at de passer godt sammen. Og så er der en profilbillede af dig. Og ja, den fanger øjnene, og jeg kan godt lide den. Der er ikke noget negativt der. Simpelt. Så her har vi jo så videoerne, og det som jeg så kan se med det samme, det er, at det, du laver mange sketches videoer, altså funny videoer. Og du har lavet rigtig, rigtig mange. Jeg kan jo så se, at du ikke er sindssygt aktiv på YouTube. Men jeg synes, vi skal lige tjekke nogle af hans videoer ud, før jeg begynder at komme op med min mening om dem. Så her er der nogen. Det er fedt spil, jeg har fundet over en. Så er det lidt skydespil, eller hvad? Hvad skal jeg gøre nu? Yes, yes. Klokken. Let's go. Jeg kan ikke svømme, Gert. Jeg går hjem. Så vi ikke drukner. Er de gule? Der er noget, der klør. Nej, de er. Nej, jeg kan ikke komme ind, Christen. Jeg skal nok fikse den. Hej, velkommen til Helsingør Svømmehal. Godt. Nu har vi så set nogle af de her videoer. Okay. Du laver nogle rigtig, rigtig gode sketches videoer. Man kan så snakke, og man kan så diskutere om, at det er om manuskriften, om humoren og lyden, billedkvaliteten er der. Billedkvaliteten, det synes jeg faktisk er god. Man kan se, hvad du laver, og der er ikke noget skratten og sådan noget. Det er godt. Og så lyden, den er også god. Man kan høre, hvad du siger, og hvad din kammerat siger, og der er heller ikke noget, som jeg kan se, der er noget negativt i. Og så er der humoren. Jeg kan virkelig mærke, altså når jeg ser på dig, så kan jeg se, at du er rimelig ung. Jeg ved ikke, hvor gammel du er. 9, 10, 11 år gammel måske. Det er lidt svært at dømme det, men du er vant til at være meget ung. Og jeg synes faktisk, at du rammer nogle rigtig, rigtig gode punkter på dine videoer. Hvis vi tager den der 10 gamer-typer, den synes jeg er nok den dårligste ud af de videoer, som jeg har set. Fordi det ser man, der sidder med din tastatur i nu i C-video, men ser der sidder med tastaturen, og så kommer du ud med nogle udtalelser ud af professionelle gamere, og så er der børne, hvad de siger, osv. Jeg kunne godt have brugt, at du måske bare rykket tastaturen eller en eller anden, fordi det, som man kan jo se, det er, at du sidder med din tastatur, og så har du bare sagt nogle ting, og så har du haft det manuskrift ind i hovedet, hvor jeg har den her, og så har jeg den her, og så har jeg den her, og den her, og så har jeg sagt det. Det betyder ikke nødvendigvis, det er dårligt, fordi jeg synes faktisk, den var sjov. Jeg synes ikke, den var dårlig. Jeg synes, at og så er der selvfølgelig de andre videoer, som jeg så vil komme med. Det er, jamen, verdens mindste YouTuber. Også rigtig, rigtig god, altså. Du fortæller en historie, og sådan også kort, hvis den har været 5-6 minutter lang.
så vil jeg måske sige, okay, men du sætter den til 2 minutter og 3 sekunder. Perfekt! Jeg kan virkelig ikke se, der er noget dårligt i dine videoer. Jeg synes, de er gode. Og så var der så lige den, som jeg så for 2 måneder siden, fordi jeg tænkte, okay, jeg skal altså finde noget andet, som du også har lavet. Og det var så, at du har siddet og redigeret en eller anden tv-serie, jeg ved ikke, hvad det er, brødrene Fjerstad parodi, jeg aner ikke, hvad det er. Den har du så stoppet med at lave, synes jeg, jeg kan fornemme. Jeg synes faktisk, den var sjov. Du har redigeret den til at være sjov. Jeg tænker på, det må du gerne lave igen. Lave nogle små parodier af tv-serier og sådan noget. Jeg tror faktisk, at den vil du godt kunne fortsætte som en serie eller en eller andet. Sådan, om lørdagen kommer der en video af det her, eller 2 gange om måneden, eller 1 gang om måneden, whatever. Jeg synes faktisk, det var sjov. Alt i alt, så synes jeg, at folk lige skal tjekke din YouTube-kanal ud, og så kan de dømme ud fra, hvad de synes om det. Fordi der er masser af kærlighed her. Du er en YouTuber. Jeg kan mærke, at du er en YouTuber, som der faktisk gerne vil være på YouTube. Og det kan kun blive bedre det her, hvis du fortsætter med det her langt ud i fremtiden. Jeg ved ikke, hvor længe du vil gøre det her, men det er også fuldstændig ligegyldigt. Det er godt. Så fortsæt med det. Så det var anmeldelser af YouTuber. Jeg har været syg, som I kan se, med tørklæder og alt muligt, og det er derfor, jeg ikke har lavet de her anmeldelser af YouTuber. Jeg har været hjemme hos mine forældre, fordi det er meget, meget bedre, hvis det nu skulle udvikle sig til værre, og sådan noget, så skal jeg ikke være herhjemme helt alene. Så det har jeg fået lov til, og det er derfor, jeg ikke har været og ikke har lavet anmeldelser af YouTuber. Så ja. Jeg håber på, at I nød videoen. Jeg vil blive super glad, hvis I gav videoen en like, som sagt. Det hjælper min kanal rigtig, rigtig meget. Og så husk at subscribe. Det vil hjælpe mig også utroligt meget. Jeg ved godt, jeg har den som privat. Jeg tror nok, jeg gør den offentligt snart. Jeg ved ikke, hvad det skulle gøre. Fordi jeg har 1600 subscriber. Men så mange visninger får jeg ikke på mine videoer. Så synes jeg i min verden, at det giver en forkert indblik af på min YouTube-kanal med, at han er 1600 subscriber, og så der har han folk flere subscriber, og der er nogle ting der, som jeg ikke synes, det giver ikke noget logik at vise det frem, fordi jeg tror nok, jeg har fået subbot for lang, lang tid siden, og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig irriterende, fordi den går ned, og så går den op, jeg får nye subscriber, og så nogle, som forsvinder, og det er bare irriterende. Så alt i alt, det er derfor, jeg har holdt den privat. Så lige nu er der 2 YouTuber, som jeg skal nå at tage til næste onsdag og næste onsdag igen. Så I må have en pragtfuld aften, dag, noget. Hvornår den kommer op? Den kommer om dagen. Jeg optager den om aftenen. Så vi ses.